coolness. Have you got what? Lily. You all over there. I don't know. So, sample put. Flabby. Skal vi lege associationsleg? Hvad tænker andre, når de ser det her? Man egentlig gad vise, hvordan... Det der fede stik, der er sådan... Rydder det lige op, okay? Du skal lige rydde det op, så. Du skal lige rydde det her op. Det er ret fedt. Jeg synes, det er fedt. Nej, det er ikke en joke. Det er fedt. Det er meget sjovt, det er også. Det er fedt. Meget personligt. Det ved jeg godt. Det er jeg også ked af. Men altså, ved du hvad? Hvorfor så? I never fucked much with the past. I fucked much with the future. Det var. Det gør så ret ondt. Men du hvad? Det må være, fordi nu slipper det hele, okay? Nu slipper ovenpå det her enorme. Det er stress. Er du galt, det var? Det kan ikke blive ved. På den her måde, det går altså ikke. De mishandler. Det kan godt være, de siger, at man også selv er skyld i det. Det kan godt være, at der er så mishandlet. Det føler jeg altså helt ærligt. Jeg føler, det er... Hold da ikke, bare... Det er godt, det er noget, men det synes jeg. Den er udmattet, og det kan man ikke bekendt det. Det er da hurtigt også. Ej, nu skal ikke bande. Det er ikke godt, det er ikke bande, det er ikke pænt. Ja, det er godt klar over. Du er så træt. Det er en enorm muskelsmerte, der ikke kan komme sådan lige pludselig. Du giver slip, du må være lettet over et eller andet på en eller anden mærkelig måde. Au, der. Ja, der må være et eller andet der. Så jeg tror, du skal stoppe nu på den her gang her. Altså, det skal jo nok få mulighed for at være i verden. Altså, der finder